Hallo Patty, skulle jeg føre skulle filme for dig? Hey, hvad er det for? Jeg har ikke telefon med. Tag din telefon med. Hvor er din telefon? Hvor er din telefon? Hvad er det for? Der ligger her. Der ligger tre. Der ligger også en her. Har du tændt den, eller hvad? Det er ikke vores. Løb op, jeg venter ikke på nogen. Fuck, jeg dør, mand. Stor, det hedder lille. Det bliver en god dag i dag. God dag. Jeg får min nosse op i maven, og min pik den bliver lige så lille som en rej, mand. Sådan, Karim! Nej! Hvordan det var? Status, det er, at... Det er fucking koldt. Sådan, Karim! Hvor gør man ikke for eleverne? Rasmus! Plop! Vi skal lige igen. Ram bunden. Kom nu, Rasmus! Jeg blod på min tår! I er med dig! Han er bilde galt, hvis du går. Han laver den stille og rolig. Det er fucking koldt, mand! Det er fest i bysten, man kan ikke høre mere. I smelter den spænder over. Jeg spørger dig ikke vælter. Hvad er min sko, mand? Hvad er det? Hvor er det, der er ikke så meget lyst til at give op. There's a goal, there's a place.